Hey, Jeg ved det her. Ja, hvad? Det var godt og spændende. Nej, tak. Så. Nu må jeg ringe i god tid, når vi skal være barnepige, for vi... Vi regner med, der var han bare åben. Okay. Der er vel aflevering klokken 9 eller sådan noget? Jeg får ringer gerne inden, det er klokken 7, han ringer. 1 minut i 7, 2 minutter i 7, så ringer jeg, hvis det er telefon, så ved jeg. Ja, så er det nu. Hvad så? Så er jeg også kommet herind over. Det er en god idé. Hvornår bliver det så afleveret? Skal jeg hente? Ja. Så ender vi med at starte. Hvem afleverer? Nå, det plejer jeg. Ja, men så lige bliver plads ude med de forældre. Okay. Nej, jeg tror nok bare, han løb. Jeg tror ikke, de går til. Ja, jeg tror bare, at han går bare i haven. Ja, ja. Alt hvad jeg ligesom gør, det er jo skidespændende. Ja. Så er han træt alligevel. Ja. Hanen er nogen fra det her bord. Den er stor som alt. Jamen, den er ude af sofabordet af hanen. Den er så stor. Han går ikke over i. Og faktisk ikke helst ikke i hurtigt hvis den endelig skal gøre noget. Og når han leger. Ja, så kan han Man kan godt. være så lidt Når de er pige, så er hans bagben, de helt glider, når han Det var, hvis han lægger hovedet op på en, så får det... får du 4 kilo. Det er jo holdt balancen. Så ser han på dogen, det gider han heller ikke. Han er jo ikke ben op. Hvorfor? Hvis ikke du... Ja, nu har han nok dårligt afrettet. Snuden ind under. Jeg tror ikke, der er to andre. De gør ikke sådan, de kommer ikke rigtig op. Det er bare vipper. Vipper hånden der. Så er de kæde. Han sagde bare... Ej, den har så den bedste, hvad? Han er ude der nogle gange, så ligger han på 8-9 stykker. Ja, ja. Og så er han ikke ude før morgenen, og der, når man åbner døren, skal du ud, og han ligger og kigger. Man kigger lige så hvis det blæser, man har det, der regner lidt så det er man lige oppe i det. Så kommer noget ind imellem der, så er hun så opmærksom på sig selv. Og nu Ja, så går han ud, så så kommer han ud senere, så rejser han sig op, så stiller han sig foran døren, og så ja, det er nok. Og så vil vi, så er det spændende. Er det utroligt den samme hund? Ja, det kan jeg. Han kommer som til en, som rigtig der, der har haft en gang. Så er der en ældre herre, der får. Den fandme begyndt at gøre inden. Nå, Det er det. det er rigtig gammel. Hvor gammel er han? Jeg kommer ned, jeg ikke, den er vel 9-10 år. Altså, hun kæft, den er sgu da. Jeg havde den med Solevej, den der var 10 år gammel, den der ældre end Nikolaj. Jeg tror, jeg fik Nikolaj. Der er en chance for, at det er Det kan det. Det er fint, at en ældre herre, der gør det.